Velkommen til en video, som handler om det der med at have elbil, men altså også solceller på taget. Det er sådan lidt en gotisk knude, for som dansk lovgivning er i øjeblikket, så straffer det faktisk de mennesker, man et eller andet sted godt kan argumentere for, har gjort noget godt for miljøet ved både at køre elbil og have solceller på taget. Derfor så er det, at jeg har kørt til min samarbejdspartner Energi. Energi er faktisk meget bekendt det eneste energiselskab, som i øjeblikket giver en eller anden form for kompensation. Faktisk ovenikøbet, tror jeg, ud af egen lomme til folk med solceller på taget, der også kører elbil. Og det er det, jeg skal tale med Michelle om. Jeg skal også tale med Michelle om, hvordan fremtiden kommer til at se ud, formodentligt for mennesker i den her situation. Og sidst men ikke mindst, så skal jeg også tale med Michelle om den bil, jeg kører i øjeblikket. MG Cyberster. Det er altså en bil, mange mennesker har holdning til. Du har formodentlig allerede set flere videoer på nettet med de her Lamborghini-døre, som måske ikke passer til en bil til omkring 500.000 kroner. Det korte af det lange er, jeg vil gerne have Michelles mening om den her bil også, for jeg har ikke set så mange kvinder ytre deres holdning til netop MG Cyberster. Jeg håber, du vil hænge på. Hej Michelle. Hej Jimmy, og velkommen til. Tak, og tak fordi jeg måtte komme. Ja, selvfølgelig. Michelle, det er jo dig, der ved noget om alt det her, som jeg jo nærmest kalder en gotisk knude. Solceller, elbiler, refusion, afgift, alle de her ting, som jeg som dum YouTuber nærmest ikke forstår ret meget af i hvert fald. Det er dig, der sidder med sådan noget, ikke? Jeg ved i hvert fald lidt om emnet. Jeg sidder med e-mobility her i Energi. Jeg er jo kommet i dag i en lidt speciel bil, og jeg tænker, at den skal vi altså også lige have en snak om sidst i videoen. Mm-hmm. Vil du med ud og køre i den? Ja, det vil jeg meget gerne. Fedt. Så lad os køre. Michelle, nu er vi jo lige på vej ud fra jeres hovedkvarter her. Der er jo den her, jeg vil næsten kalde det gotiske knude omkring det at være elbilejer og så have solceller. Kan du ikke prøve sådan lige kort at ridse op, hvordan det er i dag? Jo, sådan som det er i dag, så hvis du har elbil, og du også har solceller på taget derhjemme, så er du ikke berettiget til at få refusion af den strøm, du bruger på opladning af bilen. Nej, og det er jo noget, som mange danskere er vant til at få, i hvert fald hvis de lader derhjemme, ikke? Jo. Jeg er jo energikunde hos jer, og jeg får jo den her refusion, der hedder, er det 89,5 øre eller sådan? Ja, det er 89,5. Og det er jo den, man bliver snydt for, hvis man er solcelleejer, ikke? Jo, det er rigtigt. Hvorfor er det? Ja. Det er jo fordi, at man i hvert fald ikke 100% kan se, hvad for en strøm, man oplader med, som kommer fra elnettet, og som så kommer fra den produktion, der er fra solcellerne af. Så det er ud fra devisen, det er unfair at få refusion for strøm, man ikke har betalt afgift på? Yes, lige præcis. Okay. Man kan jo godt argumentere for, at hvis man gerne vil grøn omstilling og så videre, og det vil man jo gerne i Danmark, så skulle solcellerne jo være en god ting. Ja, helt enig. Det er jo i hvert fald også sådan, så vi ser det, at dem, der egentlig sætter solceller på taget, går jo forrest i den grønne omstilling. Og det er jo dem, som gør noget rigtig godt for samfundet, for verden. Så der er jo noget i de nuværende regler, som konflikter, at man gør noget godt, men man får ikke refusion af den strøm, hvis man egentlig oplader strøm med strøm fra elnettet i dag. Ja. For det kan jo godt være, at man egentlig har solceller, men det kan også godt være, at solcellerne producerer ikke nok strøm til, at du egentlig bruger det til opladning af elbilen, men bruger det måske hjemme i husstanden. Ja, fordi der er også meget forskel på, hvor store de her solcelleanlæg er, ikke? Jo, lige præcis. Ja. Men altså grunden til, at jeg har taget op til jer i dag, det er, fordi mig bekendt, så giver I jo en refusion, ikke? Jo, vi kompenserer. Altså vi har som en håndsrækning til netop de her elbilsejere med solceller, har vi et lavet tiltag, hvor vi egentlig hjælper dem og kompenserer halvdelen af det refusionsberettigede beløb. Ja. Så det er en håndsrækning og en hjælp til dem, fordi vi gerne vil støtte dem, der går forrest i den grønne omstilling. Så det er jo sådan i rundetal, så giver I 45 øre. Sådan noget i den stil, ikke? Ja, halvdelen af det refusionsberettigede beløb, lige præcis. Det er meget mundret. Men, og det er I det eneste, der gør, ikke? Jo, pt. er vi det eneste i markedet, der gør det. Vi gør det jo netop også, fordi det ligger os på hjertet, at vi gerne vil hjælpe den grønne omstilling. Ja. Så det er noget, vi betaler egentlig i egen lomme. Det er ret vildt, at det er alligevel imponeret over, at I som virksomhed går ud og siger, at det her, det er måske ikke noget, der giver så meget mening økonomisk, men vi synes, det er en god idé. Er det sådan? Er det rigtigt forstået? Ja, det er det. Men jeg kan også godt læse på vandrørene, at det ser ud, som om der er røre i andedammen. Der kommer nok til at ske noget med det her, gør der ikke?
Jo, i sidste uge der var skatteministeren ude og med et udspil omkring, at det har jo længe været i medierne, at de her solcellerejere, simpelthen der er flere, der har pillet, kortet forbindelsen til deres solceller, fordi det er et regnestykke, der ikke går op. Ja. De bruger en masse penge på at få installeret solceller, og de har elbil, og de gør noget rigtig godt. Og så finder så ud af efterfølgende, at de ikke længere kan få elafgiften refunderet. Så der er noget i afgiftssystemet lige nu her, som konflikter, kan man sige. Ja, og der kan jeg også godt se, altså der kan jo godt være et problem i, at der er jo nogen, der har et gigantisk solcelleanlæg på deres tag, og så er der nogen, der har det der lille bitte solcelleanlæg på deres tag. Er det korrekt, at det er noget med husets klassificering af energitæthed eller et eller andet? Altså der er jo mange nye huse, der bliver bygget med et lille solcelleanlæg i dag, netop for også at gøre energiklassen bedre på husene. Ja. Så på den måde er det jo positivt, at man tænker i energioptimering, når man bygger nyt i dag. Men Michelle, en ting det er jo, hvordan det er i dag. Det jeg kan læse også, og jeg har også talt med dig inden det her interview, det er jo, at der er noget i vente. Det ser ud som om, der kommer til at ske noget. Og hvad er det? Og uden at du selvfølgelig kan lægge hånden på kogepladen, men hvad er det, du forventer, at der kommer til at ske? Ja, udspillet fra skatteministeren er, at ladeboksen får sin egen elaftale, så man på den måde kan se den strøm, der bliver forbrugt af ladeboksen. Ja, enten kan det være det scenarie, at man kan betale refusion af det strøm, der bliver brugt via elnettet, eller at man måske ser et scenarie, hvor der slet ikke betales elafgift på den strøm, man bruger via ladeboksen. Men det springende punkt er, at ladeboksen har sin egen elaftale. Ja, så der skal stadig være en elaftale? Ja, men man kan jo så kan man jo have en på huset, og så kan du have en på ladeboksen. Så i dag er det jo, kan man sige, samlet, knyttet sammen i den samme aftale. Det nye er jo så, at ladeboksen vil fungere som en separat, kan man sige, aftale og alene gå på ladeboksen og dens forbrug. Og det kunne jeg jo forestille mig, der er vel noget teknik også, der skal fungere der, for at det bare kan implementeres, ikke? Jo, lige præcis. Der er dels måleren, enten sidder den i ladeboksen, eller kan være separat bimåler, som man sætter på. Ja. Men jo, der er noget teknik der, og også skal det være en bestemt slags måler. Ja, der er vel nogle godkendelser og noget, kunne jeg forestille mig. Ja, det er i hvert fald, man kunne forestille sig i hvert fald på sigt, at der er krav om en bestemt slags måler. Og så, fordi det skal selvfølgelig være valide data, der bliver sendt ind. Ja. Og i Danmark, der har vi den her datahub her, som er det system, hvor, hvad kan man sige, det elforbrug, det er der bliver registreret. Så det vil også være der, som ladeboksens forbrug, der skulle sendes data ind til. Alt det her, det er jo komplekst. Og det er jo noget, man virkelig skal have tungen lige i munden for at forstå. Jeg er klar over, at I har jo en nyhedsmail, et nyhedsbrev, som beskæftiger sig blandt andet med de her ting, ikke? Jo, det har vi nemlig. Man kan i hvert fald sign up, og så kan man være blandt de første til at få noget nyeste viden inden for området. Og der kan vi selvfølgelig lige lægge et link, både i videobeskrivelsen, men altså også her i bunden af skærmen, hvor du har mulighed for at tilmelde det her nyhedsbrev, og så bliver du naturligvis blandt de første oplyst om, hvad der sker rent lovgivningsmæssigt, og formoder jeg også teknisk på det her område. Ja, i hvert fald også, når Energi lancerer en løsning, der selvfølgelig imødekommer det, som vi skal, når de bestemmelser er på plads. Så kan man i hvert fald sign up og så få nys om det, så man selvfølgelig kan nyde godt af det. Og man kan selvfølgelig sige, at I om nogen viser jo vilje til at ville det her. Ja, helt bestemt. Det ligger helt grundlæggende i vores DNA, at gå forrest i den grønne omstilling i Energis DNA, så vi hilser det rigtig meget velkommen, at skatteministeren kommer med sådan et udspil her. Michelle, der er også en anden ting, vi skal tale om. Det er jo den bil, vi kører i. Og nu kan vi jo lige starte med at gøre sådan her. Nu er lige lufter lidt. Får man lidt vind i håret, ikke? Ja, skønt. Det er også lidt koldt. En lille smule koldt. Nå, Michelle, vi skal også tale om den her bil lidt. Ja. Hvordan vil du have det med at stå ud af den her bil på Bilkas P-plads? Altså, jeg synes, den har et lækkert design, men personligt, så er det ikke lige mig. Lidt legetøjsbil over den, synes jeg. Ja. Men jeg synes egentlig, den er frisk. Men jeg tror et eller andet sted, du er samme sted som mig. Fordi når jeg ser en bil som den her, så tænker jeg, okay, det er egentlig meget sjovt, og det er selvfølgelig et eller andet, som
måske kan karakteriseres lidt som legetøj, men jeg ville have, at jeg ikke kunne tage begge mine unger med ud og få en is i den. Så jeg mangler lidt bagsædet, for eksempel. Ja, der vil opstå en masse konflikter, enig. Ja. Altså 2 drenge og plads til en fører og en passager, det vil helt klart være en masse konflikter. Men hvis man nu ser bilen fra siden, ikke også? Jeg synes alle proportioner på den her bil, de sidder lige i skabet. Hvad synes du? Altså, jeg er ret vild med den. Der er nogle ting indvendigt, som måske ikke lige sidder i skabet, men jeg synes faktisk, designet er ret lækkert på den. Ja. Hvad er det, du ikke kan lide indvendigt i den? Jeg synes, der er rigtig mange skærme, hvis jeg skal være ærlig. Ja. Jeg er mere til lidt mere enkelt, simpelt design. Ja. Jeg synes, det der med, at der er 3 skærme der foran, og så er der en der i midterkonsollen. Man ved næsten ikke, hvor man skal kigge hen. Nej, og det vil jeg give dig ret i. Nu har jeg kørt i bilen noget tid, og det er rimelig uoverskueligt, hvad der foregår på det. Og så er der er jo sådan lidt plastik-fantastik. Ja, det kunne man godt gøre lidt mere lækkert i den. Ja. Det er også det der lidt marmorlignende, der hvor kopholderne er. Ja, jeg ved ikke, hvad det skal forestille. Til gengæld så er jeg rigtig glad for den der, hvad kan man kalde det, himmel, eller i hvert fald den kant her, sådan noget Alcantara noget. Det er sådan noget, det kan jeg godt lide. Noget andet, jeg godt kan lide, det er bagenden, altså proportionsmæssigt. Der kan være noget omkring lygterne, der måske, jeg ved, du har en aversion mod de der pile der. Ja, dem er jeg ikke så glad for. Nej. Men jeg synes også bagenden egentlig er ret pæn. Ja. Men pilene, dem kunne de godt lave om. Ja. Jeg synes, de der styrtbøjler, eller hvad det er, jeg synes, det ser fedt ud, når den kommer kørende. Og det der diffuser noget, altså den del hernede, jeg er ret vild med det. Jeg er faktisk blevet sådan ægte glad for den her bil. Det skal jeg indrømme. Men jeg kan godt se lidt det, du siger, at den måske er lidt meget. Jeg tror, den gør så godt på Instagram, er jeg sikker på. Den er meget Instagrammable. Det er den. Det tror jeg. Jeg synes, det har været en fornøjelse, Michelle. Og ikke mindst også lige at få sat nogle ord på det der omkring elbiler, solceller og hele den her, som jeg kalder det gotiske knude, der er i det. Mm-hmm. Jeg tror ikke, vi skal koge mere suppe på det i øjeblikket, men hvis man går ind og tilmelder sig i jeres nyhedsbrev, så er det jo, at man bliver opdateret på, hvad der sker nyt. Lige præcis. Så det må I endelig gøre. Fedt. Jamen, tak fordi jeg måtte komme. Ja, selv tak, Jimmy. Det er en fornøjelse. Lige her, der ligger der en video om elbiler. Herover, hvor jeg står med pistolfinger, der kan du trykke, hvis du gerne vil være gratis abonnent af min kanal. Der ligger relevante links i videobeskrivelsen, også med mulighed for at tilmelde dig nyhedsbrevet her hos Energi. Husk så også at passe godt på dig selv og hinanden på YouTube, og tal pænt i kommentarsporet. Hej.